Hej og velkommen til denne video. Nu tager vi 5. Jeg har jo misset 5 fredage. Jeg ved godt, I ikke kan få det ud. Men jeg skal nok lave op på det i dag, fordi der har været mange efterspørgsler af verdens sureste slik. Og der kommer nye videoer hver fredag. Og det her bliver så fint med lørdag. Men det kommer også op lørdag. Og jeg har min lillebror med her. Og i dag skal vi smage Toxic Waste. What I'm doing with my life. Så vi tager sådan et par af de her bolsjer her. Ja, du har jo selvfølgelig fået en gul. Fordi den er stærk. Ja. Og vi starter med, jeg ved ikke om I kan se det, men starter med watermelon. Watermelon. Jeg skal bare sige skud ud til dem, der har lavet det her. Fordi jeg dør i dag, tror jeg. Ej, prøv at slikke på den. Den tog lige en saks. Må jeg åbne den? Ja, vi sidder så her i Tyskland, for det var det eneste sted, man kunne få det. Prøv at se. Det ser bare ikke sødt ud da. Fy, der får jeg vand til lugte herovre. Jeg har da åbnet munden lidt. Og det her skal jo lige fuldstændig. Det her skal ikke. Det her skal ikke igen. Det her skal I ikke gøre derhjemme. Nej, fordi nøj, vi er dumme. Ja. Det her. Så hvis det er så dumt. Og husk nu, der kommer en video lige bagefter den her, som er med Minecraft. Og unboxing. Ja. Så vi tager den første her. 1, 2, 3. Fy, der får jeg. Jeg skal spise, at man kan blive rigtig syg af det her. Det står der også. Jeg kan få hovedpine. Det er ikke sjovt. Det smager vandmelon på mig. Ja. Nu er det stærkt væk. Stærke, sure. Ja. Gør mig jeg lidt. Jeg beholder den i munden, så det er, hvis der kommer noget surt. Du skal jo lægge den på de papirer, når du okay, vi skal smage de andre. Okay. Hvad er den næste? Surhed. Den var sur. Jeg vil give den en 8 ud af 10. Nej, jeg vil give den en 7 ud af 10. Jeg vil give den 8. Men vi giver den en samlet score på 15. Ja. Hvad skal vi nu tage? Skal vi til Apple. Apple Pen. Så. Skal jeg åbne den? Og bare lugt til det, ikke? Tror man skal dø. Så. 3. Det her det er jo Apples smag. Håber og æble, det kræver Ja. Så 3, 2, 1, nu. Den er ikke sour. Og der er lidt. Fyt. Hvor har vi den pose henne? Øj, godt vi har en pose der. Hvor der er fyt der. Ja.
I skulle prøve at være her lige nu. Det er fandme ikke sjovt. Æble. Æble. Surhed. Oscar. 9 ud af 10. I surhed. Savler. Ja. Nå, men så prøv at tænke, du skal smage den der. Skal smage lemon til sidst. Og den er jo rigtig sur. Kom nu. Det var den oprindelige. Så vi står mellem black cherry og blue raspberry. Så hvad tager vi først? Blue raspberry. Nej, og apropos, vi har også en prime. Hent de 2 primes. Ja, jeg simpelthen har også taget nogle primes, så det skal med. Og ja, det er jo... så imens han lige var hentet, så giver jeg bare lige en reklame her for os. Og min hjemmeside hedder Oscar og William.dk. Og der kan man simpelthen købe det her eller ikke det her, men noget fedt kattemerch. Kattemenneske, ja. Men skal vi ikke bare rykke videre? Det var lige 15 sekunders reklame for mig. Fuck, jeg skal den der smag. Nej, jeg har stadig æblesmagen. Jeg kan have den ind i munden, og så... Det var bare bedre. Nu bliver den sur! Nu bliver den sur! Nå, men den her video bliver delt op i 2, tror jeg. Nej, det vil jeg godt lige tage. Og så åbne min blue raspberry. Og nu passer du lige blue raspberry på ham. Ja, det her, det skulle da ikke blue raspberry. Det ligner helvede. Okay, prøv at slikke. Den er ikke så sur, når man slikker, men prøv at smage. Jeg skal have den her åben, og skal huske at have din åben. Fy da, for det. Det er verdens sureste slik. Der skal det være verdens sureste slik. Så kunne de jo godt have vælget noget andet som verdens sureste slik. Posen, Lili. Ja. Vi kan se. De er sgu også i posen. Så er det rigtig surt. Det er derfor, man ikke nærmer os det stærkeste. Stærkeste? Eller det sureste. Der findes lemon. Og nu skal jeg lige have noget. Ej, jeg fik det på hænderne. Ej, nu klør det. Ej, nu klør det ondt. Vi ses lige om lidt. Vi er så tæt på at ramme 20.000? Nej. 20 subscribers. Ja. Og jeg ved, vi kan. Der kommer en 20 sub special, hvor jeg hopper i en pool til sommer. Så hvis vi får gjort det inden sommer, så springer jeg i poolen. Og det bliver der optaget. Så, jeg er klar. Vil du åbne den her? By the way. Hvis I ser med helt til slutningen, så får I en rabatkode. Men hvis I følger helt med, så kan I faktisk få en rabatkode på at få mindre, at det koster mindre penge på den trøje. På min kattetrøje. Og for resten, så jeg har simpelthen slået mig. Og har fået et nakkeplaster på. Så jeg må ikke bevæge mig. Er vi klar?
Er vi klar? Det her det er den næst sidste. For ham er det den sidste, fordi han kan ikke mere. Ej, nej, det er fordi, der kun var et gult. Dam. Men du har også ret i, at jeg ikke kan den der. Du har kun lige fået den ind i munden. Blackberry. Kom og smag. Giv mig posen. Så noget drik. Nå. Men William, tusind tak fordi du gad at komme. Og så siger jeg farvel til dig. Vi ses. Jeg må godt sidde her. Ja, bare sæt dig derovre, sæt dig derovre. Hvorfor gør jeg det her? Nå ja, for at Og ramme en lille rabat, et lille øjeblik. I skal se, kan få det her kort. I kan få det her kort, hvis I subscriber. med en autograf af mig, hvis I de første, der køber. Der er ikke blevet købt nogen endnu, og man får en. Et rigtig godt kort, og så følger der selvfølgelig også en coin med. Det var bare noget, jeg vil sige. Men nu skal vi til... Videre til den næste, og du må ikke spytte den ud. Du skal have den i 10 minutter. Nej, du skal have den i 1 minut. 1 minut! Han lige din egen telefon så. Hvorfor? Fordi vi skal tage tid, hvor lang tid jeg kan. Ja. Hvis jeg er klar igennem 1 minut, så bliver I altså nødt til at subscribe og like. Ja. Fordi jeg Men lige netop med det der kort, vi har ikke flere af dem, så de kan ikke få dem endnu. Desværre. Men vi har rabat på andre kort. Mariam, kom nu og hent din telefon. Okay. Så, 2 sekunder. Oj. Så er jeg tilbage. Jeg skulle lige... Jeg er klar. Du siger til mig, når du putter den ind i munden. Du tager ikke tid, vel? Ja. Er du klar? 3, 2, 1, nu. Er den sur? Er den sur? Jeg tror godt, jeg kunne klare den. Jeg har haft de andre ind i munden, selvom de blev gode, men du har bare spyttet dem ud. Jeg har haft den længere tid. Jeg siger til mig, når der er gået 1 minut. Nej, men skal du spytte den? Nej, jeg siger ikke til dig, når der er gået 1 minut, men du skal bare have den ind i munden så lang tid du kan. Og du må godt tage den ud, hvis du vil, men bare prøv at huske, at du skal prøve at holde den så lang tid du kan. Du er tæt på 1 minut. Nu mangler du 20 sekunder, så er der gået 1 minut. Men du skal jo ikke stoppe ved 20 minutter. Du må jo godt blive ved i 20 minutter. Så er der kun 10 minutter. Så er der gået 1 minut. 1 minut og 6 sekunder, 7 sekunder, 8 sekunder. Har du spillet den ud? Må jeg se? Når du har den i munden, den er god. Hvis du kan holde den i 10 minutter, så giver jeg dig det der kort. Ja, det var alt for i dag. Ses næste gang. Peace.